It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money. Hej, jeg skal lave noget, der hedder 25 Random Questions. Det kan være, I har set rundt ud på YouTube et sted, hvor man besvarer 25 spørgsmål. Jeg har tænkt mig at besvare dem på dansk, men det kan være, at jeg laver en på engelsk på et andet tidspunkt. Så jeg håber, I synes, det er lidt spændende at få lidt mere at vide om mig. Så det første spørgsmål. Har du nogle dyr? Ja. Jeg har 3 katte, der hedder Snøvsen, Findus og Lillemis. Andet spørgsmål. Sig 3 ting, der er fysisk tæt på dig. Min mobil. Læbepomade. En saks. Tredje spørgsmål. Hvordan er vejret lige nu? Typisk dansk, det er meget gråt og kedeligt. Fjerde spørgsmål. Kører du? Hvis du gør, nogensinde kørt galt? Nej, jeg er ikke gammel nok til at køre kort. Femte spørgsmål. På hvilket tidspunkt vågnede du i morges? Klokken 11. Jeg havde egentlig stillet mit vækkeur til klokken 8:30, men det er ikke altid min dag går, som jeg lige havde planlagt. Sjette spørgsmål. Hvornår var sidste gang du var i bad? Det har vel været 4-5 timer siden. Hvad var den sidste film, du så? Altså jeg er i gang med at se en serie, der hedder The Comeback, men den sidste film, jeg så, det må have været Julefrokosten. 8. spørgsmål. Hvad stod der i din sidste sms? Der stod okay. Det var fordi jeg var en, der spurgte, hvornår jeg kom over til nytår i aften. Hvad er din ringetone? Kan jeg lige prøve at finde? Ja. 10. spørgsmål. Har du nogensinde været i andre lande? Altså jeg har været i Tyskland mange gange. Så har jeg været i Holland og Kroatien har jeg været i 2 gange. Så har jeg været i Spanien, Bulgarien, Sverige, Grækenland, Italien og Schweiz. 11. spørgsmål. Kan du lide sushi? Nej, jeg bryder mig bestemt ikke om sushi. Første gang jeg smagte det var på en restaurant. Og så sagde jeg til min mor, hvis vi ikke havde sat på en restaurant lige nu, så havde jeg spyttet det ud. Jeg synes det smager fælt. Meget. 12. spørgsmål. Hvor køber du dine dagligdagsvarer? Jeg køber dem ikke. Det gør min mor. Men hun køber dem i Superbrusen. Ja. Har du nogensinde taget medicin for at falde i søvn hurtigere? Nej, det har jeg ikke. 14. spørgsmål. Hvor mange søskende har du? Jeg har 2. En storebror på 18 og en storesøster på 19. Har du en computer? Har du en bærbar computer eller en stationær computer? Jeg har en bærbar. Hvor gammel bliver du til din næste fødselsdag? Der bliver jeg 17. Ja. Bruger du kontaktlinser eller briller? Jeg bruger kontaktlinser. Ja. Og så briller nogle gange om aftenen eller om søndagen eller sådan noget. Men jeg viser mig aldrig offentligt uden kontaktlinser i, eller mine briller på. 18. spørgsmål. Okay, næste spørgsmål. Farver du nogensinde har du nogensinde farvet dit hår? Nej. Jeg har den meget flotte leverpostejs farvet, kommunefarvet hårfarve. Så ja. 19. spørgsmål. Fortæl mig noget, du er planlagt at gøre i dag. Hold nytår. Det er nytårsaftensdag lige nu. Så ja. 20. spørgsmål. Hvornår var sidste gang du græd? Det må være i går, hvor jeg havde virkelig ondt i maven og opkast. Forfærdelig dag. Forfærdelige 3 timer. Hvad er den perfekte pizzatopping? Nu er jeg ikke den person, der spiser mest pizza. Men min yndlingspizza, det må være
Den der med ost på kun. Margarita, er det den hedder? Men ellers skal jeg også godt lide sådan nogle salatpizzaer. Så. Ja, salat. Salat og ost. Foretrækker du hamburgers eller cheeseburgers? Cheeseburgers. 23. spørgsmål. Har du nogensinde haft en all-nighter? Nej. Altså det er sådan noget, hvor man sidder op og studerer hele natten. Men nej, det har jeg ikke. Hvad er din øjenfarve? Jeg ved ikke, om man kan se. Men jeg gætter på grågrøn. Jeg er ikke helt sikker. Det har aldrig været. Sidste spørgsmål. Kan du smage forskel mellem Pepsi og Coca-Cola? Altså jeg drikker ikke rigtig sodavand. Kan ikke rigtig lide sodavand. Kan ikke rigtig lide brus. Men det tror jeg måske. Jeg er ikke sikker. Men jeg vil gerne prøve at lave en blindsmagning på et tidspunkt, når vi har begge ting. Og så må vi så se. Så. Ja, lige inden I slutter. Jeg skal nok lægge de her spørgsmål nedenunder. Lige så godt nok på engelsk, dem jeg lægger ned, for det er de fleste. Men ja. Og så må I meget gerne sende et link til mig, hvis I har lavet en eller et eller andet. Så. Ja, hej. But boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live.